Altså jeg vil sige, der er jo rigtig meget snak om den negative impact, som de sociale medier har på os i de her år, fordi at de siger derude, at vi alle sammen bliver mere ensomme og depressive og isoleret fra hinanden, på grund af, at vi bare kan sidde derhjemme i sofaen og scrolle på vores telefoner. Men nogle gange synes jeg, at der er undtagelser til den negative tendens. Og i dag er faktisk et meget godt eksempel på det, fordi jeg har inviteret en gæst med på podcasten, som jeg udelukkende har lært at kende gennem de sociale medier. Og han er et lysende eksempel for mig på, hvordan man godt kan få fede bekendtskaber og gode venner gennem de sociale medier, og bekendtskaber, som man er glad for at skabe sig i sit liv. Og gæsten, som jeg har inviteret med på podcasten i dag, er kendt af mange som Coach Nikolaj. For mig hedder han bare Nikolaj. Hans borgerlige navn er Nikolaj Ekins. Er det rigtigt, Nikolaj? Ja. Og Nikolaj, velkommen på podcasten. Fedt at være her, og tusind tak for invitationen også. Og ja, så tænker jeg, at du har en masse spørgsmål. Det er nemlig vej, det, der... som så vanligt, når vi plejer at snakke sammen. Ja, vi har jo nemlig mange gode samtaler sammen, og i dag der vil formatet være, at jeg stiller dig en masse spørgsmål. Jeg ved, du har så meget at byde ind med, specielt i forhold til mindset, og vi skal jo give noget værdifuldt ud til en masse selvstændige, som der lytter med på den her podcast, og det ved jeg også, at du er den rigtige til. Jeg ved, der er mange af mine følgere, Nikolaj, som der også følger dig, og derfor ved jeg, at der er mange, der sidder og lytter med på den her podcast, som har en forforståelse for, hvem du er. Men hvis nu man ikke skulle vide, hvem du var, vil du så ikke lige sige, hvem er Nikolaj, og hvad laver du til daglig? Jamen, altså ja, det er jo stort, det er jo altid et stort spørgsmål, og så få at vide, jamen, hvem er man, og skulle sætte ord på sig selv og alle de her ting. Men helt konkret, jamen, så har jeg jo stiftet uddannelsen, trivsel og mindset coach-uddannelsen, og har de seneste, hvad er det blevet til, 2,5 år, jamen, drevet min coachinguddannelse, og så kan man sige, hvem deltager så på sådan en coachinguddannelse? Jamen, det gør alle jo, som i en eller anden hensigt rigtig gerne vil dygtiggøre sig inden for mennesker, både verbalt, nonverbalt, kropssprog, få en dybere forståelse af, jamen, hvad er det egentlig lige, der sker, når vi processer tanker og følelser og alle de her ting, og så kan man sige, den personlige motivation for, at folk, de jo deltager på sådan en uddannelse, den kan være, den er jo differentiel og kan eksistere af, så at sige, rigtig mange årsager. Nogle gør det jo for deres egen skyld, fordi de selv har kæmpet med, hvad ved jeg, stress, angst, depression, eller bare kender til den her hastige hverdag, som du også lidt er inde på i forhold til sociale medier og skærmtid. Ja, og simpelthen ser det som et led i deres personlige udvikling, og så er der også rigtig mange, der bruger det som et led i deres professionelle udvikling og deres faglige udvikling til deres karriere. Og det kan være alt fra IT-ingeniører til advokater, til selvstændige sømmere, til sygeplejersker, til pædagoger, til lærere, hvad ved jeg. Og man kan sige, det er hovedsageligt det, som jeg bruger min tid på, og det, som jeg er dedikeret til. Og så har jeg jo selvfølgelig sideløbende, jamen, 1-til-1 forløb, og har nogle online kurser også, kommer med et nyt lige her om lidt. Men så at sige, så det, som der driver mig mest, det er at stå inde på uddannelsen, og også mærke på hinanden, mærke på mennesker, og investere tiden sammen, og bruge tiden sammen. Apropos din indledning, som du også taler meget om i forhold til digitalisering, scrolling, sociale medier, og alle de her ting, der nu ligger. Lige ja. Så jeg ved, du har gang i mange projekter som iværksætter, og nu lagde du ud med at tale om den uddannelse, som du selv driver, hvor du uddanner en masse coaches. Yes. Bare lige for kontekst, vil du sige, at det er det udelukkende en NLP-coaching-uddannelse, som du udbyder det, eller er det sådan dit eget take på en coaching-uddannelse? Det er jo bare lige for at få stilarten med. Yes, selvfølgelig. Altså man kan sige, du bliver jo selvfølgelig certificeret NLP-coach til sidst på uddannelsen, og ja, hele fundamentet, det bygger også på NLP'ens oprindelse. Derfra så kan man sige, at så er der nogle ting, som jeg har valgt at lægge ekstraordinært fokus på i uddannelsen, både kvæg personlig erfaring, men jeg har også en baggrund som leder i nogle af Danmarks største virksomheder, så der er nogle ekstraordinære elementer, som jeg har valgt at lægge med ind i uddannelsen, hvor jeg synes, at man godt kan gå et spadestik dybere
i eksempelvis sådan nogle ting som nervesystemet, trivsel, også selvledelse på et så at sige et andet niveau. Og så er der jo hele den her snak derude, så at sige, hvis man følger coaches eller læser meget omkring personlig udvikling, hører podcast, men hvad er bevidstheden for en størrelse, og hvad er underbevidstheden for en størrelse, og hvordan opererer den, så at sige, og hvordan kan vi også arbejde med den dybdegående. Men hele fundamentet bygger på NLP'ens teori, og det er også, så at sige, det certifikat, man står tilbage med til sidst. Og ja, når det så er sagt, så er det også vigtigt for mig at så sige, at det er en uddannelse, som man skal kunne mærke og føle på, altså man skal dukke op og bare være sig selv en sag. Altså for mit vedkommende, så er det fuldstændig lige meget, om man ligger på gulvet, så at sige, og indtager al den her information. Det vigtigste er egentlig for mig, at man føler sig tilpas, kan mærke på uddannelsen. Jeg bruger rigtig meget energi på også at eksempelvis trække kvantefysikken med ind over den spirituelle del. Der er et citat fra en fransk teolog, der hedder Pierre Teilhard, og han siger det simpelthen så fint. Han siger, vi er ikke mennesker, der har en spirituel oplevelse. Vi er spirituelle væsener, der har en menneskelig oplevelse. Mm-hmm. Og jeg tror, at vi alle sammen i løbet af vores liv eller hverdag indimellem jo søger den her mening, søger det her formål, og hvad er essensen og meningen med min tilstedeværelse med livet generelt og alle de her ting. Og samtidig så sker der også rigtig mange ting i vores liv af diverse oplevelser, hvor jeg tror, at indimellem, så fornemmer vi jo alle sammen, at vi er en del af noget større på en eller anden facon, og når tingene bliver svært, så tror jeg også, der er mange af os, der indimellem beder om hjælp, eller sender noget håb afsted ud i det større univers. Og det her med at sige, hvordan kan vi forene det, at vi alle sammen er en del af et større system, så at sige, altså det her, som vi ikke rigtig kan se, men vi kan fornemme det på en eller anden måde, vi kan mærke det på en eller anden måde, så hvordan kan vi tage det og gøre brug af det på et fysisk plan, så at sige, i vores materialistiske verden også. Så hvordan kan vi forene de to verdener? Modtaget. Okay. Ja. Det var fedt lige at få nogle ord på, en hel masse ord omkring, hvordan ser dit univers ud, og hvad er det for nogle ting, du arbejder med. Så jeg kan give dig nogle overskrifter: personlig udvikling, coaching, spiritualitet, arbejde med sig selv, osv., så man kunne sige mange flere ting. Kunne jeg få lov til at få en lille smule sådan historik med på det? Altså sådan, hvordan er du egentlig endt ind i det her arbejde, som du laver nu? Hvad var din indgangsvinkel til det? Jamen, jeg tror, jeg har altså lavet mange forskellige ting igennem mit professionelle liv, alt fra at sælge ting og sager, havde jeg nær sagt, fra X, Y, Z. Hvad har du solgt? Jamen, jeg har solgt alt fra kontorartikler til forsikringer, og kørt rundt som distriktansvarlig i en periode, også siddet som forsikringsrådgiver. Okay. Lavet en masse forskellige ting, som jo egentlig hvad kan man sige, samfundsmæssigt, tror jeg, der er mange, der sidder i en jobposition, hvor man i sidste ende bliver, hvad kan man sige, mål og vejet. Der er fokus på bundlinjen, der er fokus på tal, der er fokus på, at vi altid skal gøre det 1 eller 2% bedre, og alle de her ting. Og samtidig så har vi også alle sammen som mennesker en masse forskellige oplevelser i bagagen og alle de her ting. Og på et tidspunkt i mit liv, jamen der fik jeg sådan set bare nok oplevelser, og så væltede bægeret også til flød over, og måtte selv have min periode igennem angst, stress, svær angst, og var ude at søge hjælp på ledere og kanter. På det tidspunkt, der var der ikke noget, der personligt hjalp mig, uanset hvad jeg prøvede, om det var gruppeterapi, om det var afspænding, om det var psykolog, om det var coaching, om det var psykoterapi, om det var meditation, eller hvad der nu er af de forskellige felter i dag. Set i bakspejlet, så kan jeg også godt se, at jamen, der er nogle ting, der spiller ind, når vi skal ind og arbejde med mennesker personligt. Der er jo den individuelle kemi mellem så at sige, klient og den, der hjælper klient, altså coach og coachee. Og så er der også alt det her med, jamen,
hvor er man i processen som person? Altså er man klar til at erkende, acceptere og stoppe op, kigge på det? Har man processet og bearbejdet? Er man klar til at åbne op for den sorg, der egentlig er, og kigge på den? Og på det tidspunkt var jeg så at sige ikke selv personligt klar, men til sidst så kommer man jo også så langt ud, at man begynder at så at sige, jeg blev i hvert fald stedig, og så sige, jamen, så må jeg finde en løsning selv. Altså, hvis der ikke er noget derude, der kan hjælpe mig, jamen, så må jeg tage på den her rejse selv. Så jeg lavede sådan en kontrakt med mig selv, hvor jeg sagde, at jeg giver mig selv 1 år til at simpelthen knække koden på det her, og ellers så må der jo være et eller andet ravne galt, så at sige. Altså, så må jeg få noget mere dybdegående hjælp på en eller anden facon, og så begynder jeg selv at researche, altså på det tidspunkt, der læser jeg i forvejen rigtig meget omkring personlig udvikling. Jeg dyrker Wim Hof's teknikker i forhold til vejrtrækning. Jeg forsøger at gøre mange af de her ting. Jeg træner, jeg holder min kost og alt det her. Men man kan sige, uanset hvor mange ting jeg egentlig forsøger at gøre, som så at sige, inden for et biohacking-perspektiv et eller andet sted burde hjælpe, jamen så vågner jeg stadigvæk op med den her tilstand. Jeg vågner stadigvæk op og tjekker, jamen hvad er det for nogle følelser, jeg har i min krop? Har jeg fysiske symptomer? Har jeg smerter? Har jeg alle de her ting? Så der var noget, der intuitivt i mig sagde, at jamen, hvis jeg så at sige nærmest kan tænke mig syg, eller tænke mig til angst, stress, alle de her ting, og til den tilstand, som jeg befinder mig i lige nu, jamen, så må der også være en måde, hvorpå jeg kan vende det om på en naturlig måde, altså uden at skulle ty til diverse piller, mekanismer og alle de der ting. Det må simpelthen være sidste udvej for mig, fordi det føles sådan unaturligt. Og du tænkte, så jeg siger hvis jeg kan tænke mig syg, så kan jeg også tænke mig rask. Ja, præcis. Altså, ja, netop. Det var i hvert fald det, som der intuitivt blev kommunikeret min vej, eller den følelse, som jeg sad med. Og så begyndte jeg jo så netop at researche nettet, kigge ned i de forskellige muligheder i, jamen hvad er der af kurser, og hvad er der af uddannelser, alle de her ting. Og der er jo et hav af løsninger derude. NLP var for mig det, som var det rigtige, og så kan man sige, hvorfor var det det? Jamen, det var det, fordi når man kigger på NLP'en, jamen, så forener det neurologiske, det lingvistiske, altså vores kommunikation, og det er jo både eksternt, det er også internt, og så kigger vi på hele programmeringsdelen, altså vores følelsesmæssige tilstander, hvordan vi arbejder med det. Så for mig, der blev det sådan en helt naturlig treenighed, hvor jeg tænkte, okay, men det kan ikke gå helt galt her, fordi du har noget med sindet, du har noget med tankerne, du har noget med din indre dialog, du har noget med din egen kommunikation, du har også noget med den måde, du kommunikerer med andre mennesker på, og så har du noget med hele din følelsesmæssige tilstand og din programmering af sindet. I dag, når jeg selv driver uddannelse, så kan jeg kan jo godt forstå, at man som ny med interesse for alt det her tænker, wow, der er mange løsninger, det er et stort gedemarked, og hvad skal jeg vælge, og alle de her ting. Og man kan sige til dem, som jeg taler med indledningsvis, som også skal deltage på uddannelsen, mit råd er altid, altså lav din egen research, ring, snak, lyt til, hvad er formatet, hvor mange deltager på sådan en uddannelse her, der er skiftende underviser. Fedt, hvis man er til det. Har du brug for, at der er den samme undervejs på grund af kemi, tillid, eller hvad ved jeg? Jamen, altså ring og tag en snak med dem og mærk efter, hvad føles egentlig sagt rigtigt i den her proces. Got it. Okay. Jeg havde et spørgsmål, som jeg havde glædet mig til at lige få dig til at jamme med på her, fordi nu får vi en lille smule kontekst for, hvad du laver, hvem du er, hvor du kommer fra, osv., og det med afsæt i NLP, osv. Til dem, der ser med på den her podcast-episode, så vil man kunne se, at du har en kasket på lige nu, hvor der står, alt starter med dit mindset. Yes. Og det ved jeg, det er en af dine faste slogans. Præcis. Jeg havde jo vores fælles ven, og jeg var bekendt George Palfi med på podcasten for nogle episoder siden. Ja. Og han talte meget om mindset. Han talte meget om mindset. Og jeg spurgte ham om, hvad betyder det ord for dig? Fordi det er jo et ord, der bliver sagt ofte af mange mennesker, og det kan jo også være en af de der ord, hvor det bliver sagt så meget, at det mister sin betydning. Yes. Nu har du en kasket på, hvor der står mindset med store bogstaver i midten. Hvad betyder mindset for dig? Jamen,
så tror jeg bare, at jeg vil give dig ret i, at det er et af de ord, der i dag altså nærmest er blevet det nye sort at anvende, ligesom mental sundhed og trivsel og indre ro og alle de her ting, og du skal bare være taknemmelig, eller du skal bare nedskrive 3 ting, som du er taknemmelig for, og så får du et bedre mindset og alle de her ting. Og det er jo til dels også rigtig videnskabeligt bevis, når man kigger på, jamen hvad betyder mindset for mig personligt? Mindset, jamen mindset er et udtryk for min subjektive perception eller opfattelse af verden, så at sige, og opleve den på og tilgå den på. Og det kan vi gøre ud fra forskellige bevidsthedsniveauer, så at sige. Så hvis vi oplever jamen, stress, angst, depression og så videre, jamen, så kan man sige, det er en perception, det er en opfattelse, det er et subjektivt mindset, det er en kasket, vi har taget på, det er det bevidsthedsniveau, som vi opfatter og tilgår verden fra lige nu og her. Men som vi jo også ved, så er der intet, der bare er decideret statisk. Altså alt er i bevægelse. Det ved vi også, når vi kigger på kvantefysikken. Energi bevæger sig konstant, og det samme gør vores bevidsthed også. Den går op og ned hele tiden, og det ser vi jo også hos stressede eller ængstlige personer. Du er jo aldrig 100% ængstelig i løbet af hele dagen. Du har masser af gode momenter, hvor du lige får lov til at hæve, så at sige, dit bevidsthedsniveau, tilgå og se verden på nye måder, og det samme sker jo så også med vores mindset, så at sige, ikke også? Altså vi åbner ligesom op, for et nyt mindset, et nyt vindue, kan man sige, en ny perception, en ny opfattelse, men igen, det er subjektivt, så hvad mindset er for mig, er jo nødvendigvis ikke det samme for dig, og hvis jeg mener, at jeg har et sundt mindset, jamen så er det sundt for mig på en måde, og det er sundt for dig på en anden måde. Jeg synes, det var et godt svar, og hvis jeg skal sige, hvad jeg synes, jeg hørte, så lød det som om, du sagde, det er meget de briller, du ser verden igennem, eller det filter, du ser verden igennem, og de briller, det filter, det ændrer sig også baseret på den tilstand, du er i din krop og i dit liv. Ja, præcis. Altså det er jo, så er vi jo inde og snakke omkring hele informationsflowet og tankestrømmen og alle de her ting i sindet, i ens mindset og alle de her ting. Men ja, det er klart, din indre dialog, dine tanker, dine følelser, de afgør at determinere, hvordan er det, du opfatter og tilgår verden lige nu og her. Og den kan du gøre på en måde nu her, as we speak, så at sige. Og om 3 eller 4 timer, jamen så er det ændret sig afhængig af den information, som du tilgår. Og det er jo netop også derfor, det er, ja, nu går jeg lidt på afveje, men du indleder det også, at ja, vi har lært at kende hinanden over sociale medier, Instagram, vi har snakket sammen, alle de her ting, vi har mødtes, drukket kaffe og hvad ved jeg. Men det er jo netop derfor, det er så vigtigt at være bevidst om og så sige, hvad er det egentlig, at jeg proaktivt vælger at placere i mit eksterne miljø, så at sige, relationer, arbejde, job, karriere, der løfter mig, hobby, interesser og alle de her ting, fordi alt det influerer vores mindset. I sidste ende, det influerer din tankestrøm, det influerer dine tanker, det influerer dine følelser, din følelsesmæssige tilstand, og dermed også dine resultater, og hvad du er i stand til. Så der er en vekselvirkning imellem dig og dit omverdensmiljø, så det vil sige, at du kan ikke bare sidde og tænke dig, at du er også nødt til at ligesom at ændre omgivelserne omkring dig, for at få det bedre op i dit hoved. Ja, altså, og vi kan jo gå rigtig mange veje her. Nu er vi også i min optik hurtigt inde på, du siger, at du kan ikke bare tænke dig til det. Nu begynder vi i min optik også, og så sige, det er jo netop her, hvor vi har den spirituelle del, og netop også, så at sige, den verden, vi oplever på et fysisk niveau, hvordan får vi den til at samarbejde. Man kan sige, er der noget, vi ønsker på et fysisk plan? Ja, så skal vi starte med at tænke det, vi skal starte med at føle det. Men det er jo heller ikke nok, vi ved alle sammen godt, hvis du gerne vil opnå et eller andet her i dit liv, så kan du ikke bare sidde i sofaen og tænke på det og føle det og alt det her. Du er også nødt til at gå ud og putte noget handling bag det. Og det er jo der, hvor vi begynder at mixe, så at sige, den spirituelle eller verden på et ikke fysisk plan, men hvor vi i hvert fald begynder at arbejde med energien på en anden måde. Vi er nødt til at sætte noget handling bag det, for at i hvert fald forene tingene, så at sige. For at tage tingene lidt sådan op fra et teoretisk plan til noget sådan, nogle hverdags konkrete eksempler og sådan noget, så var der nogle ting, jeg gerne vil spørge dig om, og det var blandt andet fordi, at igen, nu har vi jo kendt hinanden i en del tid, og jeg har kendt dig
fra før, at du var fuldtidsselvstændig til, som jeg ved, du er fuldtidsselvstændig nu, og du laver ikke andet end at passe din egen forretning og sådan noget. Men det var jo en glidende overgang, som det er for mange, at man har et arbejde, og man starter en virksomhed op, og på et eller andet tidspunkt, så går man all in på sin virksomhed. Og det var i høj grad også din historie, kan man sige. Yes. Og jeg fulgte jo dig på sidelinjen og så, at du var i stand til at gøre meget på din virksomhed i din fritid. Ja. Og jeg ved, at du også har familie og ting og sager ved siden af, som der sker i dit privatliv. Yes. Og jeg var nysgerrig på at spørge en lille smule ind til, hvordan fanden gjorde du det så effektivt, som du gjorde det, fordi at jeg så et stort output fra dig i din fritid. Jeg ved, det har været de tidlige morgener, eller sene aftener, eller hvad det nu har været. Yes. Og vi snakker om stress og mental trivsel og ting og sager, og jeg ved, du har jongleret med mange bolde på en gang. Og jeg kan kun forestille mig, at nogle gange er der blevet barberet en time eller 2 af søvnen, for at få det hele til at hænge sammen, for at du kunne nå alt det, du kunne nå, og lykkes med at starte en hel uddannelse og gøre ved siden af et fuldtidsarbejde. Kan du ikke sige nogle ord om, hvordan fanden gjorde du det, og hvordan dine redskaber måske har hjulpet dig igennem det der? Jo. Og ja, set i bagspejlet, så er jeg måske heller ikke altid klar over, hvordan jeg selv gjorde det, så at sige, misforstå mig ikke. Selvfølgelig har de redskaber og teknikker, som jeg anvender, har jo en enorm indflydelse i det. Der ligger jo rigtig, rigtig mange aspekter i det her. Jeg tror, hvis vi skal starte et sted Vil du ikke lige starte med at sige, sådan, hvordan så din dag ud, altså, da du gjorde det der? Jo, altså min dag så typisk ud, hvor jeg stod op et sted mellem klokken 5 eller 6, afhængig af aftenen forinden i forhold til, hvornår jeg gik i seng. Grundlæggende så har jeg altid sådan en regel om, at jeg senest skal i seng, i hvert fald på det tidspunkt klokken 23. Men stod op et sted mellem klokken 5 og 6, og så brugte jeg en halv times tid på at simpelthen træne som det allerførste. Okay. Og det gjorde jeg, fordi at det var bare alfa og omega for mig at få skabt en god tilstand. Vi kender jo alle sammen det her med, ja, det er hårdt at komme op om morgenen og få trænet og alt det her, men så snart at du har fået det overstået, så har du bare en mega fed følelse. Du har en mega fed tilstand i kroppen. Du har fået skabt, du har fået kreeret en masse energi, og der er heller ingen tvivl om, at hvis du skal ud og skabe og kreere en masse, så har du brug for energi, du har brug for at sætte dit mindset, du har brug for at sætte din tilstand til at starte med på dagen. Det havde jeg i hvert fald. Igen, det er jo subjektivt, men jeg vidste, hvis jeg stod op og ligesom fik tændt for energien, så kom jeg også i en god tilstand efterfølgende. Så sluttede jeg altid af med et koldt bad, og når jeg ligesom havde gjort det, jamen så inden min dag gik i gang, så brugte jeg egentlig et sted mellem 5 til 10 minutter på at sådan intentionelt sætte mig ned, lukke øjnene og ligesom køre hele min dag igennem, og så sige, jamen hvad er det for en tilstand, jeg gerne vil gå igennem dagen med? Hvad er beviset for, at det bliver en succesfuld dag? Hvad er beviset for, at jeg eksempelvis er tålmodig, disciplineret? Jeg plejer så at kalde det selvkærligt disciplineret. Det her med, at man virkelig skal huske at have sig selv med i løbet af dagen. Så brugte 5 til 10 minutter på at ligesom sætte intentionen for dagen, og så kunne jeg egentlig gå ud og bevæge mig igennem dagen. Og så, når jeg begyndte at ramme en frokostpause, jamen fik min mad, men så brugte jeg også altid 5 til 10 minutter på at tjekke ind hos mig selv igen. Det vil simpelthen sige, selvkalibrere min dag, og lige sige, hvad er min tilstand efter x antal møder, eller efter x antal samtaler, eller de ting, der nu ligesom har været i løbet af formiddagen. Og igen ligesom intentionelt, både mærke efter, og så sige, hvad er status lige nu og her? Hvad for en tilstand har jeg brug for at være i resten af dagen? Og man kan sige, når min arbejdsdag så var færdig, jamen så gjorde jeg præcis det samme, så havde jeg brug for at selvkalibrere igen, fordi det der ofte sker, når vi går igennem en arbejdsdag, jamen det er jo, at der sker en masse ting, vi skal tage stilling til en masse ting, vi skal træffe en masse beslutninger, vi skal have en masse samtaler, eller hvad ved jeg. Så for ligesom at lukke den del af dagen ned og skabe en ny energi og sætte tilstanden for resten af dagen, så at sige, jamen så har jeg behov for at selvkalibrere igen og simpelthen slippe og lade den energi ligge fra så at sige det ene sted, fordi nu begynder jeg at bevæge mig ud i mit eget space efterfølgende. Og ja, så er der jo en masse familie, der skal have fokus, der er relationer, der er hobbyer og alle de her ting.
og der har jeg altid grundlæggende haft sådan en regel om, jamen fra så at sige 16-17 stykker, og så indtil klokken 7:30-8, når der så er ro på, jamen der har jeg fokus på familie, relationer, de interesser, som der nu ligesom skal varetages der, så sige alt andet, altså så har job, jamen det er ligesom lagt, alt andet, det må så at sige, så vente til efterfølgende, indtil jeg så har brug for at træde ind i den næste kasket, så at sige. Og derfra, jamen så jeg vil i hvert fald sige, hvis man selv skal gøre det, så er det ultra vigtigt, at man får mærket efter på sit energiniveau hele tiden. Altså det her med at så sige, hvornår er det, at jeg presser barrieren, ikke også? Altså det er jo også differentielt i forhold til, hvordan mærker vi stress? Mærker vi stress på et mentalt niveau, eller begynder vi at mærke stress på et fysisk niveau? På det tidspunkt, da jeg også byggede mit eget op efterfølgende, så var jeg jo udmærket godt klar over, både kvæg min uddannelse, men også kvæg, at jeg selv har stået med angst og stress. Hvad er mine faresignaler? Hvad er mine symptomer? Altså, hvornår kan jeg mærke det, hvis det er, det kommer? Og man kan sige, hvis man kender sine signaler, eller opdager, at de kommer, jamen, så skal man jo simpelthen, i min optik i hvert fald, smide alt fra sig, og så må man altså prioritere velbefindende og alle de her ting. Og netop derfor har det for mig i processen været så vigtigt at hele tiden tjekke ind. Og så har jeg jo så brugt en masse andre biohacks sideløbende. Jeg bruger Red Light Therapy, ligger med det et sted mellem 10 til 20 minutter om aftenen. Jeg bruger svømmemåtter, iskold bad, alle de her ting, som ligesom kan være med til og så at sige sikre en sund og en bæredygtig hormonel balance. Og ja, så er der søvn, og jeg tror rigtig mange iværksættere kan ikke genkende til, at i perioder, jamen så er der spidsbelastede perioder, og der er perioder, hvor du går ned på søvn, eller du tager for mange opgaver ind, eller alle de her ting, men alfa og omega er bare, at opgaverne må bare ikke vægte højere end ens egen tilstand, end ens egen energi, end ens eget helbred. Og derfor havde jeg personligt selv et system for, jamen, hvor tit kalibrerer jeg ind på min følelsesmæssige tilstand, ikke også? Hvor tit kigger jeg på min energi, sørger for at aligne den, både spirituelt, åndeligt, emotionelt, mentalt, alle de muligheder, der ligesom er for at skabe en god tilstand. Så man kan sige, det var sådan hele systemet bag det. Jeg skal lige have med så, fordi nu fik vi lige sådan hele dagsprogrammet her i dit hektiske liv, imens at familie og alting kører sådan noget. Hvor passede du forretningen ind i alt det her? Fordi at du har jo også lykkes med at bygge en succesfuld social mediekonto op og startet en uddannelse og sådan noget. Hvornår skete det på dagen? Jamen, det skete primært om aftenen. Altså man kan sige, det at bygge min virksomhed op har jo været meget drevet af at poste på de sociale medier. Altså da jeg startede tilbage i 2019, så var der måske i hvert fald ikke i min optik særlig mange på markedet, der lavede den slags infographics, som jeg også kom ud med. Og jeg tror også, at det var det, som der ligesom i sin tid gjorde, at jeg også vækstede så hurtigt. Så jeg så jo også altså i forhold til, hvis du starter i dag på Instagram, altså det tager jo virkelig lang tid, det tager næsten årrække for nogen afhængig af dit budskab og din niche og din målgruppe at slå igennem og ramme eksempelvis 10.000 følgere, eller hvad ved jeg, ikke også? Og der gik jo ikke mere end 6-7 måneder, så havde jeg 10.000 følgere. Så jeg så jo den her vækst hele tiden, og jeg tror også, det der også er vigtigt at huske på, jamen det er også, at min opgave var jo så at sige, at bygge mit brand, og så var det at skrive min uddannelse. Så havde jeg nogle enkeltstående, selektive, valgte kunder inde i forløb, eksempelvis fodboldtalenter, eller så at sige ganske normale personer, foredragsholdere i forhold til egen tilstand og alle de her ting. Men jeg brugte jo rigtig lang tid på at reelt set opbygge mit brand, fordi jeg vidste godt, at hvis jeg på et eller andet tidspunkt også skulle kunne leve af det her, drive en forretning eller noget, jamen så var rapport, kemi, tillid, branddelen, den var så vigtig, så at sige. Så de første par år bestod min opgave jo, så at sige, egentlig bare i at poste på Instagram. Og det betød også for mig, at
om aftenen, når jeg satte mig ned, jamen, så havde jeg haft rigtig mange oplevelser i løbet af dagen, hvor jeg kunne sige, det her det er mindset, og det her det handler om indre ro, eller stress, eller angst, eller den her situation her med dårlig samvittighed, eller hvad ved jeg, så jeg kunne tage rigtig mange aspekter fra mit hverdagsliv, og så sætte mig ned om aftenen, og egentlig ikke bruge særlig meget mere end et sted mellem en halv time på en time, på at formidle et rigtig godt opslag, og så kunne jeg lægge det ud, og det gjorde jeg jo faktisk også i 1,5 til 2 år, før jeg overhovedet lancerede uddannelsen, og så skrev jeg jo så min uddannelse ind imellem, når jeg havde tid overskud til det. Det blev måske nogle feriedage, der blev brugt på det. Det var også nogle weekendsdage, der blev brugt på det, fordi det at sætte sig ned og skrive, i hvert fald for mig, må gerne være en koncentreret proces, hvor at nu blogger jeg 3 til 4 timer ud, i stedet for at bare tage små bidder her, så vil jeg gerne tage, et helt emne og fokusere på det. Så man kan og sige... det tog mig også et år at skrive min uddannelse, altså sideløbende. Okay. Så er det rigtigt forstået, at det var ligesom, at du blev i den her situation, hvor du bare byggede brand op, og nærmest spændte buen så langt tilbage, du overhovedet kunne, inden du fyrede den af, yes. Og det gjorde du faktisk i 2 år, før du endelig sagde, nu er det fandme go. Og det var om aftenen, sidde og køre nogle infographics af, baseret på, hvad du har haft af oplevelser i løbet af dagen. Ja, og det er jo der, hvor det er interessant, fordi her kommer vi også ind på prioriteringsniveau. Mm-hmm. Vi kommer ind på et visionsniveau. For mig personligt synes jeg, det her med at kunne drive sin egen uddannelse, give det her videre på, misforstå mig ikke, online kurser kan rigtig meget, e-bøger kan rigtig meget, podcast kan rigtig meget, men det her med at komme ind og være en del af en uddannelse, hvor jeg i hvert fald selv havde en god oplevelse, var så vigtigt for mig at videregive, og så sige, når du dedikerer 120 timer til at arbejde med dig selv koncentreret, så sker der bare virkelig meget. Og når du så gør det i en gruppe sammen med 10-12 andre mennesker, hvor man kommer hele vejen rundt i forhold til ens tankeflow, følelsesmæssige tilstand, alle de her ting, det er uundgåeligt, at du ikke rykker dig, så længe du selvfølgelig er klar til at læne dig ind i processen. Men den vision af at kunne give det her videre på et dybdegående niveau og skabe nogle mega fede oplevelser, var jo for mig bare så vigtigt og så stor. Og der kommer vi jo også ned på et prioriteringsniveau, altså er man iværksætter, eller er man ny iværksætter og synes det er svært, jamen, så vil jeg personligt også sige, gå altid tilbage til din vision, altså husk på, hvorfor er det, at du startede det her, men i sidste ende, så kan man sige, vi har jo alle sammen de samme 24 timer i døgnet, og jeg valgte at sætte mig ned og så sige, jeg synes det er mega spændende. For mig blev det jo interesse, det blev hobbybaseret. Jeg følte jo ikke, at jeg på samme måde brugte energi på det, fordi jeg vidste en masse om det, og jeg delte jo egentlig bare, så at sige, mine indsigter, og håbede det her, det kunne inspirere nogen og hjælpe nogen. Men jeg valgte jo at bruge min tid på det, i stedet for at sidde og scrolle Instagram, TikTok, hvad der nu ellers er af diverse medier, eller følge med i Viaplays nye serie, eller Netflix, eller alle de streamingtjenester, der nu ligesom er, og det er jo ofte det, der sker, det er jo, at så at sige, det, hvis vi ikke får løftet vores energi, hvis vi ikke får kalibreret vores energi i løbet af dagen, hvis vi ikke får givet os selv de her mentale pauser, og simpelthen tager for mange bolde ind, jamen, så sker der jo netop det, at vi hurtigt kommer hjem, og så er der jo alt det, som hver familie går igennem. Der er børn, der er vasketøj, der skal handles, der skal støvsuges, der er hunde, det ved jeg, at du selv sidder med lige nu, ikke? Altså, der er alle de her gøremål her, og får vi ikke kalibreret vores energi, jamen, så sker der jo bare det, at 8:00 om aftenen, jamen, så er langt de fleste af os jo udkørt, vi er trætte, og så kommer hjernen ind og tager over, og så bliver det bare det lette valg, det bliver det her med, jeg vælger bare lige at se det her. For mig havde jeg løftet min energi i løbet af dagen, og det var også endnu et løft at sætte mig ned og så sige, fedt, nu får jeg altså en mulighed for her at hjælpe nogen, selvom det bare er et post, men jeg fik jo også en overvældende respons, som jo også gjorde, at det var jo selvfølgelig med til at bidrage, og det har det jo alle dage været, altså det er klart, det gør jo også noget, og det ved vi jo også, forskningsbaseret, sociale medier er baseret på det, så at sige, ikke også. Belønninger undervejs.
Altså, Ja, når du fortæller om din historie, Nikolaj, så ser jeg i hvert fald et billede af en mand for mig, som der kommer ud af sengen om morgenen, og allerede der starter sådan en bevidsthed omkring, hvad er det, der giver mig yes, energi, og hvad er det, hvor er 100%. jeg ligesom henne lige nu, og hvad skal der til for, at jeg lige er kalibreret ind på sporet af, hvor jeg gerne vil hen på en eller anden måde. Og hver gang, at 100%. der sker et skift i løbet af dagen, så stopper man lige op og siger, Yes, okay, jeg skal lige sige, hvor er jeg lige nu? Er det i dag, at jeg skal fyre den max af, eller er det i dag, hvor jeg lige skal skrue en lille smule ned, og så videre, så videre, så videre. Og til sidst på præcis. aftenen, hvad er det nu, min vision er? Det skal jeg lige minde mig selv om, og sådan noget. Der er faktisk noget, jeg kan mærke ned i maven, jeg brænder for her. Vi skal videre imod projektet, ikke? Og så jeg tror bare, at det er Ja, inspirerende. Det er inspirerende for mig i hvert fald. Jeg tror også, det er for mange andre. Det der med, at hvis ikke at man har de der sådan stop-and-upper i løbet af dagen, så ender man jo med at storme derud af i et eller andet hovedløst momentum, hvor at man sådan ikke rigtig lige får stoppet op og spurgt sig selv om, hvordan har jeg det egentlig, og skal jeg give den max gas i dag, eller skal jeg tage det stille og roligt, eller skal jeg lige gøre noget andet i dag, end hvad jeg plejer at gøre, og så videre. Hvad skal der til, præcis. for at jeg har det godt i dag? Præcis. Helt enig, og man kan jo også sige, altså, vi lever i en tid lige nu, hvor at går du på Ekstrabladet, BT, Berlingske, tænder for tv'et, TV2, hvad ved jeg, altså så at sige, trivselskrisen efter pandemien fylder jo bare rigtig Mm, meget. Altså danskernes mentale sundhed har aldrig nogensinde været dårligere end lige nu. Den er nedadgående på 10. år. Der har aldrig været flere tilfælde af stress, angst, depression. Der har aldrig været, hvad kan man sige, en højere rate på at voksne mennesker sidder og føler mangel på mening i deres job. Jeg mener, den ligger på 33%. mm, Seneste statistik, jeg så på ledelse, du må ikke hænge mig op på det, men jeg mener, at det var 67% af ledere, der følte stress på en eller anden facon mm, i deres hverdag. mm, Øh, så samtidig så kan man sige, at vi taler jo rigtig meget omkring det her med, at pauser er alfa og omega, og jeg tror også, det er jo lidt ligesom at gå til lægen og få at vide, at du skal stoppe med at ryge, eller du skal stoppe med at snakke, og du skal motionere mere, og alle de her ting. Vi ved det alle sammen godt. Vi ved godt, at pauser er vigtige. Men bare for at sige det som det er, altså vi er sgu ikke gode nok til at praktisere det, og det nej, har bare en kæmpe konsekvens, og det er jo kulturelt, det er jo også systemisk, det er jo også, når vi kigger på organisationer, ikke også, altså vi er virkelig nødt til at gøre noget på det her, og ja, mental sundhed, trivsel, det er den nye sort. Subjektivt herfra, det er baseret på min holdning, så oplever vi taler rigtig meget om det. Jeg oplever ikke, at der ligger så meget handling i det. Jeg oplever, at vi bliver ved med at presse bolden, både i forhold til arbejdstider. Jeg oplever, at vi har svært ved på et organisatorisk plan at åbne op for fleksibiliteten, eller man ikke er mm, villig til det, eller hvad ved jeg. Og der er så mange studier, som der i dag peger på, at fleksibilitet, medledelse, mere ansvar, ja, altså mere selvbestemmelse i forhold til, hvordan ens hverdag ser ud, mm, bare er sundere og sundere, og det er bedre, og det er bedre. Men omvendt, så skal vi jo også erkende og så sige, uanset om det er organisatorisk, eller om det er samfundsmæssigt, så har vi alle sammen et ansvar. Den ligger mm, jo ikke bare på en organisation, den ligger også hos os selv. mm, Og jeg kan starte med at tage ansvar for mig selv og min egen energi, og så sige, at jeg kan stå op, jeg kan gøre de her ting for at skabe en god tilstand, og jeg kan holde mine egne pauser. Og når jeg har mine pauser, så kan jeg bruge det på at tjekke ind hos mig selv. Jeg kan vælge, og så simpelthen i stedet for at bare sidde på en stol i 30 minutter og spise min frokost, men så kan jeg gøre det i 25 minutter eller et eller andet, og så kan jeg gå ud og gå en tur, eller hvad ved jeg. Altså vi mm, har jo rigtig meget indflydelse, vi har også rigtig meget kontrol selv. Vi har alle sammen et ansvar i det her, uanset om det er politikere, om det er organisatorisk, eller om det er individuelt. Og det nytter heller ikke noget bare at sende bolden videre, og samtidig så ligger der også en erkendelse i, at det er en meget stor tænker, mm, der skal vendes ja, i samfundet for at komme derhen, hvor vi skal. Det sker jo ikke bare lige i løbet af 2 eller 3 eller 5 år. Der er jo rigtig mange indsatser, der skal gøres på de forskellige områder, for at vi kommer derhen, hvor vi også skal knække kurven i forhold mm. til vores mentale sundhed. Jeg tror bare, at jeg vil lige lægge oven på den, så, fordi der er noget, jeg er enig i alt, hvad du siger, og så vil jeg sige, at jeg tror, at der er noget, jeg har gået og tænkt over her på det seneste, ikke? Og det er, at Yes.
Jeg tror jo, at en del af vores mentale mistrivsel også bunder i, at vi er isoleret og alene og ensomme, i tillæg Yes. til nogle af de ting, du sagde her. Og jeg har også bemærket, hvordan at det er en utrolig stor trend på de sociale medier, at forherlige den introverte livsstil en lille smule. Og lave sådan nogle sjove reels og memes om, hvor glad man bliver, når veninderne de aflyser en girls night out, eller hvor fedt det er, når man kan få lov til at blive derhjemme i sin badekåbe og bare stene Netflix, ikke også? Og så klapper rigtig mange mennesker i hænderne og siger, ja, jeg er også introvert, og ja, jeg kan også godt lide at være alene med mig selv. Og jeg tror, det ligger til os som kultur i Danmark. Vi er et introvert folkefærd på en eller anden måde. Og jeg tror jo, at de sociale medier og den slags ting enabler den livsstil. Og så kan jeg sidde på de sociale medier og blive bekræftet i, at det er okay, at jeg ikke deltager i meningsfulde fællesskaber. Og det tror jeg er en super usund ting, at vi forherliger den livsstil. Og at vi ikke lige stopper op og siger, hey, det kan godt være, du kalder dig selv introvert, men du har fandme også brug for meningsfulde med fællesskaber i dit liv. Du kan ikke sidde derhjemme alene med dine egne problemer hele tiden. Uden tvivl. Og altså, det er jo sådan her, det er jo et eller andet sted sådan her med rigtig mange ting, og igen så er det jo, i sidste ende er det jo også subjektivt, hvad vi oplever. Omvendt, hvis man kigger ind på arbejdsmarkedet, kigger på rekrutteringen, så har man jo også i mange år hyldet den ekstroverte, så at sige, energi i forhold til, at du skal være en teamplayer, du skal komme med rigtig god energi og alle de her ting, og der har jo virkelig været lagt vægt på den her del. Vi kan i sidste ende heller ikke løbe fra, nu er der lige på Netflix, det er jo så en anbefaling herfra, der er kommet en dokumentar omkring de 5 blå zoner, som dykker dybt ned i, og så sige, hvorfor er det, at der er nogle steder i verden, hvor man lever til plus 100 år, man har en længere levealder, man har større sundhed, der er ikke de samme livsstilssygdomme og alle de her ting. Og en af de faktorer, der jo selvfølgelig ligger inde i det her, det er relation, det er meningsfulde relationer. Og der er ingen tvivl om, altså taler vi introvert, ekstrovert, begge ting har jo fordele og så at sige ulemper, hvis man kan sige det sådan. Der er jo ikke decideret ulemper, der er bare forskellige energier, der er forskellige evner, der er forskellige kompetencer. Jeg forstår sagtens, hvad du mener i forhold til det der jo ofte er problemet med mange trends, det er jo, at det bliver sådan en selvbekræftende profeti. Ja, også? præcis. Altså, og det er jo den del, der gør det usundt i sidste ende, fordi vi begynder at trække det mere ind, vi begynder at dyrke det mere, men vi lukker også automatisk øjnene for konsekvensen i, at jamen, hvis du isolerer dig, så forsvinder meningsfulde relationer. Vi ved også, hvor usund ensomhed i sidste ende er, og vi har brug for den her kontakt, og det er ikke nok bare på tekst, vi har brug for at mærke hinanden, vi har brug for at se hinandens mimik, alle de her ting. Og det er ligegyldigt, om du er introvert eller ekstrovert, så har du brug for de ting, du lige sagde der. Yes, præcis. Nikolaj, vi skifter spor. Det er lavgørende. Yes, det gør vi. så vi ikke skal redde hele Danmark. Vi skal ikke redde Danmark, vi skal redde de selvstændige, som der lytter med på den her podcast her. Og jeg kunne godt tænke mig at prøve på at sætte nogle af dine værktøjer, eller dine måder at arbejde på, en lille smule i spil i forhold til dem, som jeg ved, der lytter med her. Ikke? Og så jeg kunne egentlig bare godt tænke mig at høre dit take på, altså det her, det er set med mine øjne. Når man er selvstændig, en af de helt store faldgrupper, det er, apropos det vi lige taler om, at man er meget alene med sig selv og med sine egne tanker og med sit eget hoved. Og når man er alene med sine egne tanker og med sit eget hoved, så kan man jo få alle mulige tanker, som der løber afsted med en. Yes. Som for eksempel, coach Nikolaj er en meget dygtigere NLP-praktisør end jeg er, en meget bedre NLP-coach end jeg er. Hvorfor skulle nogen nogensinde vælge mig? Han har flere Instagram-følgere end mig. Hvorfor skulle folk vælge mig i stedet for ham? For eksempel, der er mange ting, sådan nogle selvdestruktive tanker, man kan få, hvor man siger, ved du hvad, jeg er ikke sikker på, om jeg tror på mig selv alligevel. Jeg er faktisk bange for, at der ikke er en plads til lille mig i den her verden. Altså, jeg kan få den tanke fra tid til anden, når jeg ser, at nogle af dem, som jeg sammenligner mig med, gør det skide godt, og så kan jeg tænke sådan, nej, hvad hvis nu alle vælger ham i stedet for mig, eller hvad det nu måtte være. Ja. Det er bare et eksempel på, hvordan at ens tanker kan løbe og stikke afsted med en i en uheldig retning. Jeg kunne godt tænke mig at høre med dine NLP-briller og din mindset-kasket på, hvordan tænker man om det, når man har nogle tanker, som der kan løbe afsted med en, som der kan stoppe en i at tage den action, man godt kunne tænke sig at tage? Ja, og
Jeg tror, det vigtige her er at sige, uanset om man er coach eller ej, eller dyrker personlig udvikling, eller mindset, og har gjort det i x antal år, eller alle de her ting, så bliver alle jo ramt af de her følelser og tanker først og fremmest. Forskellen er jo så netop at så sige, hvordan takler vi det? Altså, hvordan tilgår man det? Fordi som jeg også plejer at sige, følelsen kan vi aldrig fjerne. Egoet, den lille stemme, selvkritikken, vi kan aldrig fjerne det, vi kan minimere det, men at fjerne det svarer jo til at sige, at der er en del af dig, der er en del af mig, som jeg ikke ønsker, der eksisterer, og du vil heller aldrig gå ud og bare få fjernet din højre arm, så at sige, men fungerer den ikke så godt, så skal vi lære at leve med den, eller vi skal i hvert fald finde ud af, hvordan er det, at jeg kan anvende den og leve med den og gøre den på en god måde, så den ikke begrænser mig, men derimod støtter mig selvfølgelig. Og når det nu er, at vi taler omkring iværksætteri, jeg synes også, det er vigtigt at lave sådan lidt en skillevæg, fordi når vi er iværksættere, så ligger der et ekstra pres, så at sige. Der er måske også nogle andre måder, hvorpå jeg i hvert fald selv tænker, eller de iværksættere, jeg har inde, coacher dem i at tænke på andre måder, eller anvende specifikke teknikker, så at sige, som jeg synes er vigtige for en iværksætter på et mentalt niveau, fordi at i sidste ende, jamen, så er det jo ens levebrød, det er ens succes. Der er ikke, det ved du også selv som iværksætter, der er ikke den samme sovepude, så at sige. Altså, du er nødt til at møde op for dig selv hver dag, men hvis du bliver begrænset af de her tanker, så har det bare en enorm konsekvens i din forretning, fordi det betyder i sidste ende, du får ikke lavet dit post, du får ikke lavet din reel, du får ikke lavet dit kursus, eller hvad ved jeg. Altså, det begrænser jo så at sige dit outcome. Men hvis vi kigger på det, hvad skal man gøre, hvordan skal man håndtere det? Som udgangspunkt, så der hvor jeg altid selv starter, det er med at så lige minde mig selv om, og så sige, hvorfor var det egentlig, at jeg startede den her rejse? Altså, hvor er det, jeg gerne vil hen? Og det vil sige, at jeg går helt konkret, teoretisk set, så går jeg tilbage på mit visionsniveau. Vi som mennesker er opdelt på alle forskellige måder, neurologiske niveauer, kalder vi det, hvor vores minder og hvor vores tilstande, så at sige, også placeres. Du har et niveau, du har dit visionsniveau, du har dit identitetsniveau, der er et niveau af dig, hvor alle dine overbevisninger og dine værdier, de er gemt og lagret på, og du har et niveau, hvor dine evner og færdigheder er placeret, hvor din adfærd også er placeret, ikke også? Og når vi arbejder ud fra et visionsniveau, så kommer vi op på det niveau, som er det stærkeste, så at sige, der ligger allermest drivkraft. Og grunden til, at der ligger den største drivkraft der, det er fordi, at vi kommer ud over os selv. Altså, vi kommer på en mission, vi kommer på en vision, hvor vi bidrager, så at sige, til noget, der er større end os. Du ved, vi bliver en del af noget. Og det her, det gør sig også gældende, altså integreringen, så at sige, eller implementeringen, den gør sig gældende, uanset om du er, så at sige, er iværksætter eller ryger, fordi når du ryger, jamen så er du bare en del af den gruppe, der står nede i skuret, og så at sige, hygger, ikke også? Men når du er iværksætter, når du lykkes, jamen så er du måske en del af dem, der bidrager til, at andre mennesker bliver sundere, eller at andre mennesker, de får adgang til rent drikkevand, eller noget. Så det vil sige, du ryger altså ud over selvet, du ryger ud på et niveau, hvor du begynder at bidrage til helheden, det holistiske, universet, altså noget, der er større end dig. Så det er altid det allerførste niveau eller trin, som jeg kigger på, det er lige at sige, hvorfor var det egentlig, at jeg startede det her? Når vi så skal videre derfra, så er vi jo så også nødt til at arbejde med tanken selv, og vi er nødt til at arbejde med følelsen, og vi er også nødt til at anerkende tanken, ikke også? Så vi er nødt til at simpelthen lige stå op og så sige, hey, fair nok, at den her tanke, den eksisterer. Jeg anerkender, at du er der, at du viser dine sider, i stedet for at feje den, så at sige, ind under tæppet, som jeg tror rigtig mange af os har tendens til, og så bare prøve at grinde og knokle videre og alle de her ting. Men det, der ofte sker, det er jo, at det bliver ved med at dukke op. Det bliver ved med at dukke op, hvis vi ikke får processet det. Og det er jo fordi, det er et resultat af en tidligere programmering. Altså, det ligger nede i vores grundtilstand, nede i vores underbevidsthed. Det er en del af os. Det er en del af vores overbevisningsniveau. Så derfor er vi også nødt til på et eller andet tidspunkt at stoppe op, anerkende det, acceptere, at den er der, og så gå mere i dybden med det.
Og når vi så skal gå i dybden med det, jamen, så bliver vi nødt til at kigge på, jamen, er det reelt set sandt, det her jeg fortæller mig selv, ikke også? Altså er det fakta, eller er det et narrativ, er det en fortælling, er det bare en påstand, ikke også? Og på den måde, jamen, der starter vi i hvert fald processen, hvor vi stopper med at undertrykke det, men vi starter ligesom med at tage låget af gryden. Fordi i sidste ende, hvis vi aldrig får taget låget af gryden, så ved vi alle sammen godt, hvad der sker. Det bliver bare ved med at boble og koge, og på et eller andet tidspunkt, jamen, så koger det over, og så sidder vi der, hvor vi enten er knækket, eller vi har mistet alt modet, vi bliver triste, vi bliver kede af det, vi bliver stresset, vi bliver depressive, hvad ved jeg, ikke også? Og man kan sige, derfra, jamen, så ligger der jo en masse mentale teknikker i forhold til, hvordan går vi så ind og arbejder med den følelsesmæssige tilstand, og det er jo også noget til at sige, det er jo en længere proces i sig selv, ikke også? Det er jo ikke noget, nogle gange så bliver det løst på en halv time, eller 3 kvarter, eller et eller andet, fordi vi er så meget inde i det, mig og mine klienter, andre gange, så tager det 3, 4 eller 5 sessioner, ikke også? Det afhænger af proces, det afhænger også af, hvor dybt forankret den her følelsesmæssige tilstand og overbevisning, den er i dig. Kunne du komme med et eksempel på, hvordan kunne bare en eller anden random teknik se ud, når man sådan skal ned og arbejde med det på det der niveau? Ja, jeg vil nok lave et mix af 2 teknikker, som måske endda 3 teknikker, faktisk afhængig af, hvor rodfæstet det er. Men der ligger jo så i hvert fald kan man sige, når tanken den dukker op, og vi siger det her med, hey, jeg kan ikke det her, eller ham her eller hende her er meget bedre end mig, det går meget bedre i deres forretning, og alle de her ting. Jamen først og fremmest, så skal vi erkende, det er ikke hele dig, der taler. Det er en del af dig. Om vi så skal kalde den egoet, eller den del af dig, som der eksempelvis er usikker, eller ikke tror på dig selv, så er det en del af dig, der taler, men det er ikke hele dig, der taler. Fordi du har den anden del af dig, den del af dig, som også er iværksætter, den del af dig, som der drømmer om at slå igennem, bidrage til andre mennesker, er knaldhamrende dygtig til at løse det problem, som du nu løser for den. Og som jeg plejer at sige, altså vi er et helt menneske, men vi består af tusindvis af forskellige dele, og derfor er vi også nødt til at kigge på hver enkelt del, fordi hver enkelte del, den har så at sige hver sit mindset, kan vi på mange måder sige, ikke også? Altså den har hver sin måde at tilgå og opfatte verden på. Så det vil sige, den del af dig, der er usikker, den har sin helt egen identitet, den har sin helt egne værdier og overbevisninger, den har sin helt egne evner og færdigheder, den har sin helt egen adfærd, altså måde at handle og reagere på. Og samtidig så dukker den også op i visse specifikke kontekster, så det vil sige, at den agerer altså også, eller dukker op og eksisterer på et omgivelsesniveau. Og jo mere vi kan lære den her del eller side af os selv at kende, og det er jo for eksempel noget, som jeg vil bruge måske 1 eller 2 sessioner på, afhængig af, jamen, hvor lang tid bruger vi eksempelvis sammen, jamen, så bruger vi en session på at lære dine dele at kende, og det vil sige, hvad er det præcis, den her del, taget har til hensigt, så at sige, hvorfor eksisterer den, hvad er dens budskab? Fordi det, som der ofte sker, det er jo, at vi begynder at opleve sådan en kognitiv dissonans, det er, jeg vil rigtig gerne det her, men samtidig så bliver jeg stoppet af det her, og det sætter os i sådan en placering, hvor vi lidt bliver den her skillevæg, så at sige, og nu føler jeg, at jeg skal vælge enten at gå til højre, og så skal jeg feje ting under tæppet, og bare grinde, og så sige, kom nu og arbejde videre, og alle de her ting, det skal nok komme, og alle de her ting, og lige pludselig det, der sker, det er, hvis vi ikke får lyttet til alle dele af os, jamen så sker der jo netop det her med at det begynder at koge over, ikke også, altså det begynder at boble og koge, vi får ikke løftet grydelåget. Så det vi skal opdage, det er, at vi skal simpelthen opdage, hvad er hver dels positive hensigt. Fordi det, som vi ofte ser, når vi begynder at arbejde detaljeret med dem, jamen det er eksempelvis, at vi føler, at usikkerheden den faktisk fylder så meget her kontra den del af mig, som er drevet, eller er passioneret, eller hvad end vi nu skal kalde den her del. Så vi oplever altså, at der er en eller anden ubalance. Vi oplever, at usikkerheden eksisterer i langt større grad, end hvad den anden del gør.
Og når det sker, jamen så får vi det her med, at jamen, på et eller andet tidspunkt, så koger det altså over, fordi der er ikke et ligevægtigt forhold. Så i begge dele, de skal have lov til at eksistere, men vi skal forstå, hvorfor er det, at de eksisterer. Og det lærer vi kun ved at kende den positive hensigt. Fordi i sidste ende, det som vi oftest opdager, det er jo, at når vi går nok i dybden, og når vi så at sige graver nok ned, eller chunker nok ned, jamen så det der ofte sker, det er, at vi jo opdager, at begge dele indtaget ønsker præcis det samme. Så usikkerheden, den eksisterer i sidste ende, fordi når den gerne trækker dig tilbage i eksempelvis din comfort zone, og der hvor der er tryghed og alle de her ting, jamen i sidste ende, når du har det, så langt de fleste mennesker, de oplever måske en frihed i sidste ende. Nu er jeg tilbage der, hvor alt er sikkert. Jeg kan trække vejret. Og samtidig, den del af os, der gerne vil ud og realisere vores potentiale, vil måske også gerne gøre det for frihed. Så når vi opdager, at de begge to egentlig eksisterer af samme årsag, jamen så bliver det lettere for os at gøre plads til dem begge, og også have den her indre dialog rent konstruktiv. Så det kunne være den ene del, man så at sige, så kunne gøre. Og så det bliver jo lidt langtrukken det her. Men det var bare lige for at høre sådan nogenlunde, hvor vi skulle hen af for sådan at komme til vejs ende med det her. Jeg kan mærke, at der er mere at sige om det her, men er det et snapshot, eller sådan en lille smagsprøve på, hvordan du vil gå til det? Det her, det er i hvert fald en lille smagsprøve på det, og så kan man sige, efterfølgende herfra, jamen så ligger der jo noget i den følelsesmæssige tilstand. Så vil sige, hvordan får vi forankret, at der er en større eksistens, så at sige, eller tilstanden virkelig får lov til at leve over hos dig, som er iværksætter, eller gerne vil realisere dit potentiale, eller hvad ved jeg, hvad vi nu kalder den her del for, jamen så ligger der formentlig en masse arbejde, som man kan gøre der i forhold til at arbejde med selve tilstanden, ikke også? Så hvordan får du mulighed for at eksempelvis aktivere tilstanden, og hvad er der overhovedet behov for i den her tilstand? Altså for at du kan være dit iværksætter jamen hvad har du så behov for at eksistere i den her tilstand? Hvordan får du adgang til de her ressourcer? Hvordan åbner vi op for de her ressourcer? Så du præcis ved, hvad er det for nogle knapper, du skal trykke på for at aktivere de her ressourcer. Og når du så både har skabt balance, du ved, hvordan du aktiverer din tilstand, så bliver det meget lettere for dig, så at sige, også at skabe et åndehul, hvor din iværksætterdel virkelig kan få lov til at sprudle og eksistere, uden at du begrænser dig selv, fordi du også ved, hvordan du skal håndtere, så at sige, en del af dit tidligere selvbillede. Den sidste del, som du sagde her, er meget karakteristisk for NLP, sådan som jeg forstår det. Altså den der idé om, at man ligesom sådan kan trigge en tilstand. Der er ligesom nogle ting, der er koblet sammen på sådan en måde, at du kan aktivere en tilstand, en del af dig selv, som du gerne vil have tændt for. Præcis, og ja, det karakteriserer NLP rigtig godt, men jeg synes også, det er vigtigt at anerkende, at jeg synes, det sker i mange forskellige grene. Så altså det, jeg oplever efter mine års erfaring i coachingbranchen, jamen det er jo, at om så du tager noget terapeutisk, eller om du tager det ene eller det andet, eller om du tager Sofia Mannings, nu ved jeg, at du har været hos hende eksempelvis, så oplever jeg jo, at når vi taler om det, jamen, så siger vi jo meget det samme. Vi kalder det bare noget forskelligt fagligt. Jeg vil også sige, at nu var det spændende lige at høre sådan din proces, eller sådan dine steps, du ligesom tænker det her i, og sådan noget der, ikke? Så det skrev jeg lige op på et stykke papir, og det starter med, at man accepterer, prøv at høre, vi har alle sammen tanker en gang imellem, og vi har alle sammen en svær dag en gang imellem, og sådan noget. Og så var der ligesom nogle ting, du begyndte at grave ned i, og blive enormt nysgerrig på. Og der var både noget med tanker, og der var nogle forskellige dele af dig, og der var følelserne, osv. osv. Jeg hørte nogen sige på et tidspunkt, at som coach har vi 2 redskaber til vores rådighed. Den ene er et spejl, og den anden er en lommelygte. Og med det mener han, at som coach har man jo mulighed for at hjælpe med at dykke ned i de her mange lag, som du lige var inde på her, ikke også? Fordi man kan jo næsten tabe pusten helt, når man tænker på, hold kæft, der er meget at blive nysgerrig på her, når det handler om at prøve på at finde ud af, hvorfor er det, jeg stopper mig selv så meget? Og der kan det jo altså være meget fedt at have en at tale med, som der kan stille nogle spørgsmål, der kan grave alt det her frem. Og så kan det godt være, at det ikke behøver at være i præcis den rækkefølge, du lige nævnte her, men bare det der med at få åbnet op for noget af det her lort, så det kan få noget luft, og man kan finde ud af, hvorfor gør jeg egentlig det her, ikke? Jo, helt enig. Jo, og generelt, altså, vi har jo alle sammen brug for det. Du har brug for det, jeg har også brug for det. Altså, du og jeg,
selv med vores baggrund og forståelse for det, vi kan jo kun tage os nok så langt selv. Jeg har også brug for pingpong. Jeg kan sige, at det er fint nok, så vil jeg lave den her mentale teknik på mig selv, men hvis jeg havde haft en, som stod over for mig, så ville de jo også kunne se en masse, som jeg ikke så. Altså, vi De er har spejlet, altid, og de har lommelygten. ja, præcis. Vi er altid blinde over for os selv i et eller andet omfang, så vi har alle brug for den her til så at sige, for at gå til næste niveau. Og lige afsluttende i forhold til det, vi talte om før, i forhold til det her med aktivering af tilstanden, jeg synes bare lige, den er interessant. Der er bare lige en krølle, som jeg gerne vil sætte på den, eller i hvert fald give med, fordi om ikke andet, så kan man være bevidst over det. Vi aktiverer jo forskellige tilstande hundredvis af gange i løbet af vores dag på et ubevidst plan. Når vi skal til fest, bryllup, eller hvad ved jeg, det at tage en kjole på, et jakkesæt på, jamen så skifter du også din tilstand. Vi ved alle sammen godt, hvad der sker, når du går fra pyjamas til festtøj. Du får en helt anden tilstand, du ser dig selv på en anden måde, du opfatter dig selv på en anden måde, du føler tingene på en anden måde. Det samme sker jo også, når du går fra at være aktiv til seng. Du skifter jo også automatisk din tilstand der, når du så skal have nattøj på, eller tager tøjet af og begynder at ligge derned og alle de her ting. Så det sker jo hele tiden hver dag, hvor vi skifter tilstand på et ubevidst plan. Man kan sige, ja, her der får man bare nogle redskaber til at være mere bevidst om, og så sige, hvordan tilgår jeg, så at sige, den her tilstand, eller hvad kan jeg i hvert fald gøre for at aktivere det og støtte mig selv. Det giver god mening. Og på den måde kan man sige, du teaser for, at der findes rigtig mange redskaber i dit univers, men noget helt enkelt, vi alle sammen kan relatere til, det følelsen, det er at skifte sig over til noget tøj, man føler sig komfortabel i, fordi det gør bare noget ved en, ikke? Præcis. Ja. Nikolaj, vi skal til at runde af her på vores fantastiske snak, og du er jo ikke svær at bringe i tale som menneske. Det værdsætter jeg altid ved dig. Kan du sige lidt om, sådan, hvad for nogle projekter arbejder du egentlig på lige nu, sådan, for din egen virksomhed? Yes, det kan jeg. Jamen, så har jeg jo coachinguddannelse, som bare er aktiv og kører flere gange om året. Hvornår er jeres næste optag? Jamen, næste hold, det starter slut februar 24, så ja, der er jo åben for tilmelding, og de første pladser, de er også hapset, og vi er sådan set klar, og ja, igen, begrænsede pladser også altid. Udover det, ja, så lancerer jeg mit næste online kursus lige her om lidt. Det har jeg brugt de seneste 3-4 måneder på at arbejde. Har egentlig forsøgt at koge, hvad kan man sige, personlig udvikling ned til så at sige samle alt det, jeg synes, der er det vigtigste i en god bouillonterning, og har lavet et lækkert format der, som løber over 8 uger. Også hvad kan man sige, hvem kan bruge det her? Jamen det kan alle, der føler sig stresset, gerne vil have indre ro, men også alle, der gerne vil dykke ned og lære mere omkring sig selv, arbejde med sit mindset, tage sit mindset, så at sige, til næste niveau, altså få nogle mentale strategier til at håndtere ens indre dialog. Ja, det arbejder jeg på. Fedt. Og så mod efteråret her, så tænker jeg, at jeg sådan officielt laver mit første take på et business kursus. Nu har jeg selv været på den her rejse i en 4 år efterhånden, har lært rigtig meget omkring sociale medier og branding, budskaber og alle de her ting. Og man kunne sige, det kunne jeg rigtig godt tænke mig at prøve at give mit take på, og så sige en sag, hvordan kommer man i gang? Altså hvis man har den der tanke eller idé om, at hvor kunne det være fedt at bare have et hobbyprojekt, eller tage på samme rejse, hvor man starter noget ved siden af sin karriere, og så sige, hvad skal der egentlig til for at realisere det, og hvordan åbner jeg op for det her? Så det bliver næste projekt mod efteråret, og det, der måske er unikt ved det her, er jo selvfølgelig også, at jeg kombinerer mindset-delen med det. Så det vil sige, at det fokuserer rigtig meget på, jamen, hvordan kommer du i gang, hvordan opbygger du din virksomhed, online kurser og de her ting, men vigtigst af alt, hvordan får du skabt et sundt iværksætter-mindset, som også kan støtte dig undervejs. Og ja, værsgo. Så har jeg skrevet min første bog, venter jo på forlag der, den er sendt afsted der, og så, så arbejder jeg lidt mod B2B, og har nogle projekter, som jeg arbejder på der, og det er sådan set det, så der er nok at gribe fat om. Okay, så der er gang i den i butikken, og nu fik vi sådan ligesom en overflyvning hen over de forskellige projekter, der er i gang, og der er også nogle produkter på hylderne allerede, hvis man er nysgerrig på mere. Hvis der er et sted, du godt kunne tænke dig, at folk de ligesom linkede op med dig på den ene eller anden måde, er der en e-mail-liste, en Instagram-profil, et eller andet, du gerne vil sende folk i retning af?
Ja, altså, jeg vil sige, gå på min Instagram, Coach Nikolaj. Jeg poster jævnligt derinde, om så det er reels, opslag, eller om det er stories, eller hvad ved jeg. Og til dem, der tænker, ej, det her, det vil jeg virkelig gerne dykke mere ned i, jamen så vil jeg helt klart sige, at så skal man tilmelde sig mit nyhedsbrev, det kalder jeg for søndagssucces. Jeg sender et nyhedsbrev ud hver uge, hvor at jeg tager et eller andet emne op i forhold til indre ro, stress, mindset, personlig succes eller business i fremtiden, og giver simpelthen mit take på det, og sender en masse værdi, så at sige, jeres vej. Jeg linker både til din Instagram-profil og dit søndagssucces nyhedsbrev i podcastbeskrivelsen her. Tak. Nikolaj, tak fordi du var med på podcasten. Selv tak, og tak for muligheden. Selvfølgelig. Jeg tænker, at vi laver en runde 2 på et eller andet tidspunkt, hvis du er frisk på det. Det gør vi. Jeg er totalt frisk på det. Super godt. Tak fordi du var med. Selv tak. Det var alt, hvad jeg havde til dig i dag. Hvis du kunne tænke dig at få endnu flere tips og tricks til, hvordan at du kan vækste din selvstændige virksomhed, så vil jeg rigtig gerne sende dig min gratis e-bog, Klientmanualen. Og i den e-bog, der får du nogle helt konkrete strategier til, hvordan at du kan få flere følgere, opvarme dine følgere på de sociale medier og sende dem videre ind igennem en salgsproces hos dig. Alt, hvad du skal gøre, er at følge linket, som du finder i beskrivelsen til den her podcast-episode. Og ellers så vil jeg sige tak for i dag. Vi ses på næste episode af Succes som Selvstændig.